Ja, goddag, og velkommen til mit Vover-projekt. Så jeg har jo lavet det her projekt, hvor jeg har lavet en Vover, der kan blandt andet køre på en Switch og skal flyse og sådan nogle ting. Og så i fase 1 der havde jeg jo så ideen om at lave den her Vover. Til at starte med, så ville jeg jo lave en fjernbetjening, men det var jo meget svært og sådan noget der. Og så i 2, der har jeg lavet sådan en analyse der, hvor jeg lige tænker over, hvad skal jeg bruge og sådan noget der. Hvad skal jeg blandt andet bruge en buck-converter og sådan nogle ting. Og så i gennemførelsen, der har jeg jo så samlet den her. Hvor jeg så fandt ud af blandt andet, at jeg skulle have den her buck-converter på til, for ikke at få for meget vold. Og hvad jeg så lært der, jeg har jo så lært at lave den her Vover her, hvor det er, jeg kan samle en Vover og sådan noget der. Bare bede Vover at lave den, så laver jeg den på en halv time, ikke? Og så er det jo fint. Så, men jeg vil bare lige, så vil jeg jo lige vise dig, hvordan den fungerer. Ja, goddag, hvad hedder det? Jeg har lavet en Vover, hvor det jeg kan se her, det er, at jeg har en jeg har lavet den, så man kan trykke på switchen her, og så når man drejer på Y og X-aksen, så skifter den farve over til en af de her forskellige pærer. Så går den fra gul til rød til grøn, ikke? Når du skifter og drejer på den her. Og så er der 4 motorer, hvor så når jeg trykker på den, så kører bilen, ikke? Og så kører den så på batteri. Det er det, jeg har her. Ja, så er der lidt tilføjelse, så vil jeg jo lige fortælle hurtigt, hvordan den virker, lynhurtigt, hvordan den virker der. Der er de her, der er de her analog sticks der. Du skal sætte det der joystick på en analog. Så det her, det går fra analog direkte over joystick, og så når du drejer på den her, det er det her X-aksen, skal have eget pitch-nummer til det her LED. Så det her LED skal også have deres eget pitch-nummer. Og så er buck-converteren, den her konverter til 2 batterier her, hvor den så, at det her det er input-porten. Så den så input her, og så kommer output her ud til SP'en. Og det var de her input-ports, så når der kommer igennem her, så stopper den sådan noget volt, eller læg her, eller hvad den lige gør. Og så kommer der kun 5 volt ud, så de her pærer ikke springer. Og det her det er så H-broen, hvor jeg så har en A1 og A2, og en B2 og en B1. Hvor jeg sat de her 2 på her, og de her 2 på her. Og så har jeg sat mit 2 forskellige pits her. Og så i midten der har du den her ground, og du har en power supply. Power supply, den sætter du på ESP'en her, og den får som sagt strømmen fra batteriet. Alright, so this is my finished car. So it drives here. When I click the switch, it would stop. And if I move the switch here, on the X and Y axis, it will change the light bulb and also turn it off when I click the switch. Jeg kan også igen, der har vi lige her min kode der lynhurtigt, den vil jeg lige over, så har vi her 2 include statements. Det er jo så en library. Ja, det er jo en library. Der ligger alle de her predefined functions og expressions i. Og der ligger den også i den her wifi. Her der har vi så en struct, som er predefined struct message. Den ligger jo nok i den her ESP now. Så har vi en integer, det er x value, den er tom, der er ikke nogen value i. Den finder selv valuen senere fra input fra joysticket. Og det er det samme her, det er så y-valuen. Så har den bool switch state, det er jo så true og false. Det er jo så om den her knap, den er trykket eller ej. Er det true eller false, den er trykket. Så har vi et function call her, så caller den med first function. Her har vi et function call. Her har vi et function call. Her inde i det her function call, så det er sådan en predefined function, der er on data with. Der har vi de her forskellige print statements, som printer om den har modtaget de her ting. Og det er så, når jeg har det behøver sikkert at være i koden, men lad så det være det. Og så har vi sådan en voice setup, det er en anden predefined function, der ligger i det her library. Og den er der altid med, når man laver de her Arduino boards. Så har vi et if statement her. Det er if den her predefined expression ikke er lige med den der, så vil den så gøre sådan der, eller så skal den gøre sådan der. Der er så ikke noget else statement, men så gør den sådan der. Og så har vi et void loop, den er helt tom, og det er også bare en predefined function, der ligger i det her library, og der vil den altid være. Og det... Yes. Ja, lige her til sidst, der fandt jeg en rigtig kode. Det er den her kode, jeg har brugt til, lad mig se, hvor den starter henne. Der kan vi så se her, der har vi det samme der, included det er Arduino label, med de her predefined functions, expressions og så videre. Include statement. Så har vi her en constant, det er så der, eller BD-pin, det er jo constant, og så det ligger på pit 13, det er value 13. Og så har vi en motor, der ligger på 26 og 25, det er value der. Så vi har type, eller type, name, value. Og de skal så ligge på det her analogpinden her. Ellers så virker det ikke. Og så har vi jo sådan her predefined igen setup, hvor der ligger nogle forskellige defined functions i, og så har jeg jo så tilføjet de her functions her, en expression der hedder output, og expression der hedder LED pin, som jeg så selv har defined heroppe. Hvad har vi ellers? Har vi det var void loop, og så har vi den her true and false statement igen.
hvor der ligger expression switch pin, og den er equal low. Så hvis det her det sker, så skal den så gøre det her, hvor at den tænder og slukker den her PR, så sætter den på low eller high. Og så hvis det er det så omkring hvilken position valuen x ligger på. Så hvis den ligger på den her, så tænder den jo så den her left LED, og hvis den ligger på den anden, så tænder den på en y. Og jeg tror det er egentlig det, fordi der er ikke så meget at sige om det her, fordi det er predefined functions and expressions, så ligger i det her library, der er ikke så meget andet at sige til det. Så jeg mener, at det er godt og god dag.